Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg griner sådan, men velkommen tilbage til Lukaku's Adventure episode 5, eller 6, det kan jeg faktisk ikke huske, men anyways, ja, boys and girls, som vi kan se på skærmen, vi går ind her på truppen, fordi, det var sgu ikke Lukaku, for fuck's sake, goddammit, der var mange ting, der gik galt med den intro der, men anyways, vi holder på den, vi kan se holdet her, det er altså som sjov nok, som vi slap det sidst, med et fuldt non-rare sølvhold. Så ja, det ser godt ud indtil videre. Glæder mig til at prøve nogle af de nye spillere. Jeg ved også bare, at det der bliver fedt nu, det er, at nu begynder vi kommer op for de der sjældne sølvspillere. Der kunne du altså godt få nogle gode deals en gang imellem efter det. Jamen, så er det guldspillere. Så bliver det rigtig sjovt. Så ja, jeg glæder mig utrolig meget. Og faktisk lige hurtigt en ting. Bare lige for at spice episoden op en lille smule, så lavede jeg den der Team of the Week upgrade space fee, hvor ja, du får en Team of the Week, eller du får en pack med en garanteret Team of the Week spiller. Jeg har absolut ingen forventninger til den her, men jeg tænkte, jeg vil bare lige lave den for at spice den her episode en lille smule op. Om den spicer den op, det får vi selvfølgelig at se. Nu må vi se, hvad der sker i hvert fald. Vi hopper ud i den. Lad os se, hvad det pakker her. Og det bliver altså en walkout, går ud fra. Okay. En virt. Det var ikke en walkout åbenbart. Det troede jeg, altså bare det plejede, når de der to i midten poppede op. Det var meget ikke godt, så det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg kan styre på der. Men ja, jeg tror i hvert fald lynhurtigt, vi kan konkludere, at det var et og med spild af coins, det der. Ikke, at jeg brugte nogle coins på at lave den, men det var spild af de spillere, jeg havde liggende i klubben i hvert fald. A few moments later. Okay, fuck it. Vi laver en til. Lad os se, vi får den her gang. Come on, det kan umuligt være en sidste gang. Let's go, EA. Lad os se, hvad I har til os i posen. Vi tager en... er det? Nej, det er Unuaccio. Let's go, big up Paul Unuaccio, Midtjylland-legende. Det kunne simpelthen være værre. Det kunne være værre end Wirtz, for fuck's sake. Jeg troede seriøst lige et øjeblik, det var Osimhen fra Napoli. Se, det havde faktisk været decent. Det havde været en god supersop. I stedet for så har vi... Anyways, det var pretty much spild af tid, og som sagt ikke coins, for jeg brugte ikke coins på det, men stadigvæk spild af ja, de spillere, jeg smed ind, men det var da lidt sjovt alligevel, vi hyggede os. Gør vi ikke? Det gør vi, det ved jeg ikke, om I gør. Men i hvert fald, vi har nogle kampe, der skal spilles, så lad os da bare komme i gang med den første. Og i episodens første kamp møder vi et fucking vanvittigt Premier League-hold. Jeg tror, det er lidt wow. Det er som om, my man har taget sådan den højst rated spiller på sådan samtlige positioner. Sådan Lloris. Jeg ved, han er overhovedet den højst rated. Det er han nok ikke. Nej, det er han sgu nok ikke engang. Men bare sådan her Trent, Ruben Dias og sådan nogle spillere, der er ikke rigtig sådan meta. Harry Kane for den sags skyld. Men de er højt rated, så ja, det må vi selvfølgelig give ham. Oj. Ej, jeg skulle måske... Jeg tror godt, jeg kunne have fået med ud af den der. Okay, vi har Dowell her. Hvor har vi Lukaku? Han får den der. Lukaku 1-0. Ja tak, han gør det da til 1-0. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde 1-0 i det, jeg skød. Det jeg prøvede på at sige, det var, jeg tror faktisk bare, jeg sagde, at han skulle prøve at score. Og så siger jeg i stedet for, at Lukaku 1-0 i det, han skyder. Det er meget overlegent. Meget overlegent at sidde og korte, man scorer, inden man overhovedet har scoret. Men det gør han simpelthen. Og jeg havde også forventet, at han sparker den derfra. Selvfølgelig, det er okay. Det er faktisk... Keeperen får faktisk hænderne på, men vi tager det. Det er så dårligt. Det er simpelthen så dårligt spillet af mig, det der. Nej, hvor det... han får den igennem. Goddammit. Det var så dårligt lavet af mig. Okay, fair play. My bad. Den tager jeg på mig. Oj, der er motorvej. Det er der da i hvert fald. Der er der i hvert fald motorvej i Lukaku. Han chipper den. Nej, han chipper den. Det gør han da i hvert fald. Gør det til 2-1. My fucking guy, Lukaku. Sæt dig på den, man. Sæt dig på den. Ja tak. Det skulle da godt kæmpe, det der Gosling. Hvem har vi med? Ikke rigtig nogen. Kommer der. Oj, og igen. Var det godt lavet. Lukaku, han chipper den igen. Han gør det kraftedeme igen. Lukaku er der for et hat-trick på 15 minutter. Hvad foregår der lige her, mand? Nej, jeg skulle måske have sat sig der i afleveringen faktisk. Oj, hvor er det en vigtig fod. Hvad er det, du lige får sat ind? Og så kører vi et kontra her. Jamen, det gør vi da i hvert fald. Charlie Musonda ind til Dowell. Dowell. Hvor har vi Lukaku? Ham har vi der. Hvad laver jeg? Hvad fanden laver jeg? Hvorfor trækker jeg den så tæt på keeperen, før jeg vælger at aflevere den? Altså, det burde jeg have lært nu. Det kan man altså ikke. Vi har en ny chance. Jeg til gengæld. Musonda. Gør det. Ja, han gør det til 4-1. Det er Charlie Musonda.
Chelsea legend, det vil jeg nok ikke kalde ham. Men han scorer alligevel til 4-1. Og et assist, Jesus Christ, det var skræmmende det der. Kom lige lidt væk fra kameraet der, jeg fik nærmest chok. Hold da kæft. Han scorer altså godt til 4-1. Assist af Lukaku. Jeg fucker op i første omgang, får muligheden igen den her gang. Stolpe, stolpe ind. Der gik det sgu vores vej. Så jeg tror, min modstander har lagt controlleren. Det er lidt nederen, fordi så kan jeg bare løbe helt frit igennem og score. Men vi tager det. Vi tager det. Vi fik ikke en opgradering ud af det, men det har det sådan set også fint nok med. Jeg gider ikke bare blive giftet opgraderinger. Så ja, så får Darrell også dit debutmål. Hey, der var den endelig. Ja tak. Vi får altså ragequittet her, og der er faktisk... Har jeg fortalt om den regel? Well, for jer der så Drogba's Adventure sidste år, I ved selvfølgelig... I ved selvfølgelig godt, hvad den her regel går ud på. Men for jer der nye seere til den her slags serie her, så vil jeg sige, at når jeg får et ragequit, så tæller det som en ekstra opgradering. Det vil sige, at vi får... Ja, vi havde tre mål. Vi er enige om tre mål med Lukaku. Et enkelt assist af Lukaku også. Bare lige for at være helt sikker, så tjekker jeg det ud en gang her faktisk. Hvis jeg går ind... 3 mål Lukaku og sidste Lukaku. Det er 4 opgraderinger plus en sejr, 5 opgraderinger plus en ekstra opgradering på grund af Rage Quit. Det er 6 opgraderinger. Grunden til at gøre det, det er egentlig mest fordi, det tæller, jeg vil sige, det tæller kun hvis Rage Quit er sådan måske 40-80 minutter eller sådan noget. Men det er også fuldstændig ligegyldigt. Jeg vil i hvert fald bare sige, det er grunden til at gøre det. Det er simpelthen fordi, jamen i de, ja der manglede nærmest en hel halvleg at spille her. Og i den halvleg kunne jeg jo sagtens score flere mål med Lukaku for flere opgraderinger. Så det er mere bare for at få en lille ekstra belønning, så du ikke bliver straffet for, at modstanderen forlader kamp. Fordi det er jo selvfølgelig også lidt nederen. Så ja, 6 opgraderinger i alt skal vi altså ud og få lavet med det samme. Ja, vi skal da have lavet hele 6 opgraderinger. Det kommer til at blive fuldstændig vanvittigt. Så som I kan se i holdet her, det vilde ved hele er, at jeg har været ude og købe spillerne nu. Og det var sådan, jeg skulle finde ud af, hvem jeg skulle erstatte. Jeg føler allerede sådan, altså jeg føler mange af dem, jeg kan erstatte sådan, jeg nærmest ikke købt, jeg brugte dem sådan en kamp, måske to kamp max. Det er sådan lidt vildt, men sådan er det jo, når det går stærkt. Så ja, lad os da starte med at tage de spillere ud, som skal skiftes ud i hvert fald. Vi vinker altså hermed farvel til Byram, til Janelt, Diawul, Gosling, Musonda og til sidst Fosu. Og så byd samtidig velkommen til de 6 nye, sjældne sølvspillere på holdet. Vi starter ud med Henry, som er der en, der foreslog faktisk. Det var der også mange af der gjorde tidligere, da jeg lavede Drogba's Adventure. Var der rigtig mange af der kom med gode forslag til spillere, man kunne købe. Altså sølvspillere. Man kan sige, at nu er det sådan næsten været lidt for sent, fordi vi har én kamp, hvor vi mangler kun opgradere 4 spillere. Så det jeg overlever nok. Men der var en, der foreslog ham her, Henry. Skud til ham. Han har pace. Det er faktisk absolut den eneste grund til, at jeg købte ham. Så... Ja, og så har vi altså, Brentford, seriøst, det tror jeg, at brugt en halvdel af mine spillere har været Brentford-spillere. Vi har altså også fået ingen ringer end Christian Nørgaard, the man himself, ind på midtbanen. Har decent all-around kort, og jeg købte ham basically bare for en af Christian Nørgaard. Det er faktisk en absolut eneste grund til, at jeg købte ham. Og den absolut eneste grund til, at jeg også købt Chalobah, det er fordi, det er Chalobah. Trevor Chalobah fra Chelsea, som er defensive midtbanen i FIFA 22, selvom han spiller centerback for os i virkeligheden. Igen, også bare decent all-round kort, så ikke så meget at komme efter der. Og så har vi altså de to kantspillere. Vi har først og fremmest sådan her med Solisen, som ser fucking vanvittig ud. God pace, god dribling. Han kan også afslutte, har aflevering, og fysikken er heldigvis ikke i den helt lave ende. Og så har han 4 stjerner. Så han glæder mig faktisk virkelig meget til at bruge. Og så har vi altså også på højre kanten hentet endnu en Brentford-spiller, Mbeumo. Mbeumo, jeg ved ikke, hvordan du skal udtale det, men jeg har 4 stjerner skills. Og han har sådan et decent kort også. Så ja, så jeg synes faktisk igen, det er det her med, at jeg siger, at nu begynder vi at hente de her spillere ind, som faktisk er sådan ret decent et eller andet sted. Det sidste kort, vi har, det er... Jeg ved ikke, om du siger Olise, eller om du siger Olise. Jeg går ud fra, at du siger Olise, fordi han er fransk mand. Olise, det lyder bare som om, at jeg hilser på min ven, der hedder Lise. Oh, Lise, dejligt at se dig i dag. Det er han, jeg tror, vi kalder ham Olise. Ja, men han har også et decent, okay, kort, mangler lidt pace, afslutning måske, men han har 4-stjerne skills, så altså basically det, jeg kan gøre i den her kamp, det er, at jeg bare kan hygge mig, fordi jeg har 3 spillere op foran, i hvert fald sådan på offensive pladser med 4-stjerne skills, det kan noget, så jeg som sagt, det der er fedt ved det, det er et lidt sjovere kort at bruge, så jeg håber også, at det kommer til at reflektere sig i spillet i hvert fald, om ikke andet, vi skal da bare hoppe ud i den sidste kamp i den her episode. Og i den her kamp skal vi altså møde et meget favorit hold, hold da kæft, my man. Har mange gode spillere, meget, mange spændende spillere. Han har endda et hero card. Det kan jeg også noget. Så ja, nu jeg ved, hvem fanden, jeg så ikke engang se, hvad hans hero card var. Jeg så bare, der var farverne. Hvad er det? Jeg så nok om, at det var Milito, eller hvem fanden det var. Det kigger jeg slet ikke. Nå. Men i hvert fald, om ikke andet, det bliver spændende. Ah, fuck. Der satser vi.
Og han kommer til afslutningen. Man sparker langt om mål, og det var jo et Milito, kan jeg lige bekræfte, at det var. Ja, det er godt spillet. Godt træk han til også Milito, og det er godt lavet. Fair fucking play. Det var eddermame rutineret lavet. Der gør han sgu det uden ved mig. Ej, det er for nemt. Det er for nemt. Åh, hvor er det dårligt. Han ligger den virkelig på my god. Oh my god, Ramsdale! Ramsdale! Holy fucking shit, han er vanvittig. Hvordan fanden tager han den repost der, mand? Nej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt, det der? Vi har ham helt fri over Mbeumo. Skyder udefra, og vi fremtrænger John Spark. Den skal vi have styr på, men det forventer jeg nemlig. Lige præcis ikke, at vi har my guy. Du spiller mod et fuldt sølvhold. Hvorfor skal du sweat den? Hvorfor skal han være en kont? God damn it, altså. Ah, fuck. Jeg troede lige, vi kunne nå. My guy, hvorfor skal han sweat? Jeg ved godt, han selvfølgelig bare gerne vil score målene, men det, well, jeg kunne forstå, hvis det var rivals. Vi spiller en venskabskamp. Prøv at lave nogle sjove mål i stedet for det der. Altså, det... Ja, oj. Jeg skal bare shut the fuck up. Jeg skal score på den her. Det skal jeg da i hvert fald. Hvor er det fucking vigtigt. Jeg elsker kick-off mål. Elsker simpelthen kick-off mål. Vi tager det gerne. Det er fandme også fortjent, det der. Altså, jeg har det bare sådan lidt... Jeg ved godt, at ja, det er en lille ting at brokse over. Selvfølgelig scorer han bare. Han spiller bare spillet. Men altså... My guy er bare gået efter sweat hver eneste gang. Altså, som om, at det her det er bare sådan den afgørende kamp om at gå 20-0 i foot champs eller sådan noget. Jesus, altså. Ah, dårligt opspil. Og alt for nemt, han kommer igennem os. Ja, alt for nemt, han kommer igennem. Oj, vi tager det. Vi tager det. Ja tak. Igen. Jeg ved det, jeg har brugt mors sweatmål. Men mamma har simpelthen scoret. I hvert fald et par af dem indtil videre. Så ved du hvad, jeg tager dem scores bare, når jeg kan. Ja, godt lavet. Godt spillet der. Ikke så meget at gøre. Men vi ved jo alle sammen godt, hvad hans plan er hele vejen igennem der. Det er at ligge inde på midten. Han kan faktisk ikke andet. Oj lol. Nej, hvor er det tæt på. Vi scorer igen der, mand. På kickoff igen. Oj, så får han den der Lukaku. Jamen, det gør han da. Det gør han da, Lukaku. En lille chipper. Nej, igen. Jeg ved ikke, om det er forkert af mig at prøve at chippe den derfra. Jeg tror bare, jeg håbede på, at hans målmand ville komme ud. Jeg ved ikke, om det har været bedre bare at flække til bolden der. Det var... igen, der kunne vi altså godt have fået lidt mere ud af den. Smukt. Lukaku. Igen. Han får den her igen måske. Det gør han faktisk ikke. Han... Wow. Hvad fanden skal det der fuldstændig ikke lige med? Jeg fulgte overhovedet ikke lige med i. Der var to gange der, hvor jeg tror, jeg kom til at trykke på kryds, selvom jeg ville have trykket rundt. Og jeg fulgte overhovedet ikke med. Hvad fanden skete der lige der? Et godt mål. Det der, det var. What the fuck? Ja, okay. Jeg ved ikke. Jeg tror, jeg prøvede sådan i mit hoved at forestille mig, at man kunne trække en offside-fælde der. Det kunne man ikke. Hold da kæft. Et mål, det der, det også var. Der må jeg se. Se, han kan godt score de flotte mål, hvis han rent faktisk gider. Det var faktisk et godt mål for en gang skyld. Jeg tror ikke, vi kan sgu nok endnu en sidste chance. Kan vi det? Hvis vi lige fyrer den af helvede til. Oj, Lukaku! Nej, det var sgu da lige ved, man. Han fik den med der. Men okay, vi taber 6-3 her. Og honestly, det er ikke engang fordi, jeg er sindssygt tilfreds. Altså, vi taber jo sjovt nok bare fordi, vores modstander har et bedre hold. Og det kan en anden bedre hold, jamen, og har også selvfølgelig sådan en decent nok spiller, men ikke noget helt specielt, men når man har et bedre hold, og man er en decent spiller, så burde du også kunne slå et sølvhold, hvilket blev han gjort. Så fair play. GG til min modstander i hvert fald, men jeg har det sådan lidt. To Bas og Lukaku, til betragtning af det hold, vi mødt. Jeg kan ikke klage. To mål af Lukaku, det betyder som sagt to opgraderinger, som vi skal have lavet med det samme. Og jeg har fundet nogle rimelig decent spillere. Jeg har fundet nogle rimelig decent spillere, det vil jeg selv sige. Så først og fremmest, Valerie, farvel og tak. Det var hyggeligt.
Det ved jeg ikke, om det var. Og så har vi spørgsmålet om, hvem jeg skal skifte dem her. Jeg tror, jeg skifter ham her Omobamidele ud, fordi han er lavest rated. Fordi jeg købte en ny centerback også, nemlig. Først og fremmest, lad os starte ud med vores højreback her. Det er altså ingen ringer end the man himself, Tarik Lamptey. Tidligere Chelsea-spiller, nu i Brighton. Lige kommet tilbage fra skade. Dygtig, dygtig spiller i virkeligheden. Og har også et virkelig fornuftigt kort i FIFA, det vil sige, han har pace. Og det siger jeg ved faktisk hver spiller, jeg køber, føler jeg. Men ja, og den anden centerback, eller den anden spiller, vi har købt som anden centerback, det er altså ingen ringere end Axel Thuan Sæbe. Udlånt. Er han egentlig udlånt fra Manchester United stadigvæk, eller er han solgt? Jeg er rimelig sikker på, at han stadigvæk kun er udlånt fra United. Det føler jeg, han har været sådan 40 gange efterhånden. Men ja, 80 i pace. Det er crazy. Så det var faktisk igen den absolut eneste grund til, at jeg købte ham. Det var faktisk bare derfor. Så ja, holder sig sådan her ud fuldt. Næsten hedder det fuldt fuld rare sølvhold, er vi næsten oppe. Man har kun to spillere. Jeg føler legit, straight up Ramsdale var sådan en af de første spillere, vi opgraderede, da vi gik op til non-rare sølv. Han er stadigvæk, og det er sådan set bare fordi, at to årsager, det er en keeper. Det gør ikke nogen forskel, om jeg vælger en non-rare Ramsdale, som alligevel er 74 rated, eller vælger en anden rare sølvspiller, som alligevel er sikkert også er 74 rated. Plus Ramsdale faktisk gør det virkelig godt for os. Den redning, han har i den kamp frem, fuldstændig crazy. Og så har vi så altså ham her, Jean Villar, eller hvordan fanden du siger det. Vi mangler at få opgraderet så to spillere tilbage i alt, før vi kan begynde at bevæge os op mod guldkortene. Det bliver i hvert fald sindssygt spændende. Men ja, for nu så er der altså ikke mere at komme efter i den her episode her, mine damer og herrer. Så ja, er der faktisk heller ikke at sige en selvfølgelig som altid. Tusind tak fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, sige til mere. Og vi ses.